Danmarks stille hjørner, hvor det første lys rammer jorden, begynder en rejse. En rejse drevet af tillid, timing og temperatur. Hos Alexandersen Cool Logistic transporterer vi ikke bare kølevarer. Vi beskytter friskheden fra jord til bord. Uanset om det er en kasse nyplukkede tomater eller en hel trailer fyldt med friske grøntsager, starter hver levering med en fælles forståelse. Denne last betyder noget. Vores arbejde begynder helt ude ved kilden hos avlerne. Hver dag hentes friske varer direkte fra producenter over hele Danmark og transporteres til nærmeste terminal og videre til grossister og leverandører, hurtigt og pålideligt. Alle kunder kan bestille om eftermiddagen og modtage deres varer allerede næste dag. I hele Danmark holder over 70 lastbiler og 100 køletrailere varerne i bevægelse. Hvert år transporterer vi over 1,4 millioner paller med kølevarer, støttet af logistikkoncept, der er designet til fleksibilitet, effektivitet og præcision. Uanset om varerne sendes på stablede paller eller i mindre mængder, er processen den samme. Vores kunder betaler kun for den plads, de har brug for. Vores køleterminaler i Odense, Aarhus og Greve udgør ryggraden i vores netværk. Ved at samle kompatible forsendelser fra flere kunder, reducerer vi afstanden mellem leveringspunkter, sænker omkostninger, øger leveringshastigheden samtidig med, at vi optimerer lastekapaciteten. Denne model giver os mulighed for at tilbyde pålidelige og omkostningseffektive løsninger til alle former for gods. Vores teknologi gør det hele gnidningsfrit. Fra online booking til vores skræddersyede chauffør-app, teknologien skaber gennemsigtighed, gør sporing nemmere og styrker kommunikationen i hele leveringskæden, fra afhentning til levering. Intet af dette ville være muligt uden vores folk. Vores disponenter, terminalarbejdere og chauffører ved, at logistik ikke kun handler om varer. Det handler om engagement. Det handler om mennesker, der stoler på os, og vi lever op til det ansvar. Det er Alexandersen Cool Logistic, hvor hver rejse tæller, og hver levering er et løfte, der bliver holdt.